Når jeg står op, skal jeg i skole igen. Hjernen starter i dans, skriver vi og læser ting på vores Mac. Og laver sjove ting. Hjernen starter. Nu er vi klar til matematik, oh yeah. Vi regner dagen ud, når vi har musik, tager vi de første skridt. Hjernen starter i naturtek, det er den rene logik. Vi lærer om kulhydrat, vi lærer om protein og klamme fedtlag og så energi. Hjernen starter. Nu er det slut, vi slutter af med en sang. Den sagde bang, nu skal jeg hjem igen, oh yeah.